navn er André Hovlæg. Første verdenskrig, som lige nu udspiller sig i skyttegraven, er en dyb kulturchok for europæerne. Men hvad skyldes denne verdenskrig? Er det Tysklands skyld? Er det frivillige en uundgåelig følge af imperialismen? Eller er det altså en tragisk hændelse, der skyldes fejlfortolkninger af staterne imellem? Velkommen til debatten. Velkommen til Raymond Poincaré fra Frankrig. Bonjour. Betemann Hollweg fra Tyskland. Og Tsar Nicholas II fra Rusland. Og vi vil gerne starte med at spørge Ramon, hvorfor er det, denne krig er startet? Ja, det er jo fordi, at de der tyskere der, Robert Alsace og Laurent fra Frankrig, det tilhører fransk jord. Hvad fanden bilder de sig ind? Hvad siger du til det, Betemann? Nu er vi Tysklands største magt i Europa, og vi har en vægt militær. Så det er vores... Nej! Ramon, lad Betemann tage ud. Vi kan ikke have, at Tyskland genvælger deres militær og industrielle magt. Vi kan simpelthen ikke have, at de bliver for stærke. Det går ud over fransk magt, det kan vi ikke have. Det er også franskmænd, der skal de stærke. Men Betemann... Vi er de stærkeste, og vi har brug for mest land. Det duer ikke. Det duer ikke. Det er os. Det er os. Det er franske land. Det er franske Le France. Det er os, der skal de blive. Det duer ikke, at der kommer de der tyskere. Ja, vi skal bare have mest land. Vi er de stærkeste. Hvor vil I udvide landet? Vi skal både mod vest og øst. Både mod Frankrig og noget Belgien. Og Luxembourg. Og store dele af Rusland er også tiltænkt. Ja, og det er vi jo absolut ikke særlig tilfredse med. Og det er også derfor, at vi på nuværende tidspunkt har erklæret krig mod Tyskland, fordi at vi ikke finder os i den her indtrængen på slavisk jord forskellige steder i verdenen, blandt andet i Serbien. Det vil vi ikke acceptere. Ja, og tak til Nicholas. Og så Ramon, hvad synes du nævnte tidligere Alsace-Lorraine-området. Hvad er det, problemet er? Ja, jeg synes jo, at det kan ikke være rigtigt, at Tyskland de er kommet her og erobret vores land i 1871. Det er jo stadig fransk. Hvad er det for noget? Det er inde i vores franske hjerter. Vi kan ikke bare tilladelse. Det er jo stadig et fransk land. Men Betemann Hollweg, hvad siger du til det? Hvorfor giver I ikke landet tilbage til Tyskland eller til franskmænd? I er ikke stærke nok til at holde tilbage. Det er vores land nu. Vi er den stærkeste magt. Vi har overtaget. Hvad er jeres grundlag for at have Alsace-Lorraine? Der var en masse ressourcer, som vi ikke mente, at franskmændene tog ud af. Vi skulle bruge landet bedre end de franske. Ja, det er det. Vi kan jo ikke have, at jeres militære magt, den stiger og stiger, mens vores den falder. Så siger vi tak til Rusland, Frankrig og Tyskland. Vi siger hej til 3 nye repræsentanter. Franz Josef fra Østrig. Henry Herbert Asquith fra Storbritannien. Og Kong Peter den første af Serbien. Kong Peter, hvad synes du om situationen lige nu med hensyn til Østrig-Ungarn? Jeg synes, det er en uhørt frækhed at blive troet på den måde, og at de sender også ultimatumer om det ene og det andet, de vil have os til at gøre. Det vil vi selvfølgelig ikke acceptere. Ja, det er sådan set. Hvad er grundlaget for disse trusler, som I har sendt til Serbien? Hvad kan man regne med, altså? Deres tørkenation, den sorte hånd, de jo slår vores kronprins ihjel. Så holder de hånden over dem. Hvad er det for noget svineri? Kender de noget til den sorte hånd? Kong Petri. Skal vi gøre det? Der er ikke nogen kendskab til nogle terrororganisationer i vores land, men jeg skal ikke kunne svare for, hvad det serbiske folk udøver deres retmæssige ret til at forsvare deres eget land mod tysk og østrig-ungarsk overmagt. Apropos den østrig-ungarske overmagt, hvordan ser jeres situation i forhold til Østrig-Ungarn med henhold til uafhængighed? Vi vil jo meget gerne være et uafhængigt land. Det kan vi selvfølgelig søge at blive så snart som muligt. Og vi vil gerne skabe en stor slavisk stat. Vi vil ikke opgive vores slaviske besiddelser, hvis ikke de tilfredsstiller vores ultimatum. Og hvis de ikke gør det, så bliver der krig.
Og vi får ingen frihed ud af at acceptere det ultimatum, vi har stillet. Og om det bliver nødvendigt, bliver der så krig. Vi står jo sammen med Triple Intenten. Vi står af Frankrig, England og Rusland. Så vi har også en stærk chance for at vinde. Ja. Blandt andet britterne. Herbert Henry Asquith, hvad synes du om problemerne i Balkan med Serbien og Østrig-Ungarn? Jamen nu er jeg jo allieret med Rusland, og jeg støtter fuldt ud af deres overtagelse af Balkan, i og med at det er den største slaviske magt i Østen. Men jeg går da ikke for, at Serbien skal være uafhængigt. Ja. Franz Josef, har du nogen interesse i i en krig, og hvis du har, hvilke interesser er det så? Ja, efter at Serbiens terrorister de dræbte vores kronprins, så har vi jo stillet en række ultimatum til dem. Og hvis de ikke overholder dem, så er vi ikke udvalgt vores land og Tyskland sammen bekriger dem. Herbert Henry Asquith fra England. Hvad siger du til denne konflikt, og hvad er Englands baggrund for at blande sig i konflikten? Jamen, vi støtter jo vores allierede, Frankrig og Rusland, fuldt ud. Og vi støtter dem, fordi vi overhovedet ikke følger med Østrig-Ungarn og Tysklands magt og deres foretagender. De er blevet for store og for en stor trussel til det europæiske imperium. Ja, og tak. Og tak for i aften. Vi siger tak til Franz Josef fra Østrig. Vi siger tak til Herbert Henry Asquith fra Storbritannien. Og vi siger tak til kong Peter den Første af Serbien. Vi ses i debatten. Nej!